Episode 4. Skæbnens våben. Underverdenen. Kai! Sensei! Ildsværet var her, ligesom vores venner. Men jeg kan kun fornemme store tab. Vi er kommet for sent. Elementærvåbnene har forladt dette rige og er nu i underverdenen. Enden nærmer sig. Fedt. Det er det eneste sted, vi dødelige ikke kan komme. Måske kan vi ikke komme dertil. Men en drage kan. Vores far plejede at fortælle historier om drager for os. Om at de var mystiske skabninger, der hørte til i begge verdener og skiftedes mellem dem. Er I vanvittige? Da han indså, at vi prøvede at beskytte ildsværet, så blev han faktisk ret blødsøden. Hold nu op. Han kan ikke tale, men han vil gerne vide, om du kan lide blåt. Det er min yndlingsfarve. Ja! Nej. Nia? Nu er det farvel, ikke sandt? Kom tilbage til mig i et stykke. Jeg vil helst ikke køre butikken videre alene. Jeg lover dig, jeg ikke vil være væk ret længe. Jeg holder et stearinlys tændt uden for butikken, indtil du kommer tilbage. Tag I bare i forvejen. Der er alligevel ikke plads til alle på den der tingest. Du har ret, Cole. Men det tror jeg godt, jeg kan ordne. Så roligt. Det er ikke så hurtigt. Wow! Det er for fedt! Ja, det er ret morsomt. Men hvordan kommer dragene så over til underverdenen? Jeg tror, vi er snart ved det! Er det slut? Næppe. Jeg håber, de her drager ved, hvad de gør. De sætter farten op. Hold fast! Fast grund. Vi klarede den. Sensei er indenfor. De har ventet os. Stands der! Intet kommer igennem uden inspektion. Ninja-syn! Ja, okay, I kan passere. Må jeg være den første til at sige, at det har været en absolut fornøjelse lige siden Jay mistede stemmen. Hvis der er mere end én ninja, hedder det så ninjaer eller bare ninja? Jeg tror, det er bare en ninja. Nå, okay. Så ninja! Der er 10 knoglemænd til hver af os. Det kan jeg faktisk godt lide. Er der nogen, der har en lys idé? Min bror. Broder. Grib sværdet. Ninja, go!
må du tage det fra mig. Med fornøjelse. Ja! Giv ham en lærestreg. Nogle idéer? Jeg er stadig lutterøre. Hvad? Har du en mærkelig fornemmelse? Du regner med en forfremmelse. Jeg har det. Du er fuld af forglemmelse. Hvad? Tornado af skabelse! Velkommen tilbage. Men jeg tror, de kunne få katastrofale følger. Jeg tror, vi er ved at få et katastrofalt følge. Lad os gøre det. Jord! Ild! Is! Kom så. Der er ingen tid at spilde. Nej. Det her er Senseis kamp. Giv mig de 4 våben. Nej, du skadede mig nu. Ingen kan tæmme al deres kraft på én kamp. Egoistiske fjols. Troede du ikke, jeg regnede med dit forræderi? Hvad sker der med mig? Du passer lige ind i min store plan. Ikke engang jeg kan tæmme al deres styrke. Men nu, hvor de er samlet, vil det skabe en malstrøm gennem tid og rum, som giver mig muligheden for at flygte fra dette rædselsfulde sted. Far ville ikke have ønsket dette af dig, min bror. Far er her ikke længere. Godt og ondt. Det har altid været i balance. Men der, hvor jeg skal hen, kan balancen blive ødelagt. Snart vil jeg være stærk nok til at besidde alle 4 våben, så jeg kan genskabe verden i mit billede. Du var altid hans yndlingssøn. Han er væk, men han kommer tilbage. Og så vil vi vente på ham. Og holde øje med ham, hvis han nu har flere af sine onde planer. Så har jeg gjort min del. Balancen er blevet genoprettet. For nu.
så glad for, at I er tilbage. Ja, fra nu. Men det er ikke forbi. Fyr Skammerdan skal nok komme tilbage. Og så skal vi nok tage imod ham. Okay, vi skal lige huske ikke at gøre det der igen. God idé. Ja, vi holder os til at give 5 i stedet for. Enig. Var det en video?